Du skal tage en HF på VUC i Hjørring, fordi vi elsker at flytte undervisningen ud af klasselokalet og ned i hallen. Eller udenfor. Du skal tage en HF på VUC i Hjørring, fordi vi har nogle rigtig dygtige undervisere og nogle virkelig søde elever. Vi har en høj faglighed, og så er vi gode til at støtte vores elever igennem deres uddannelse. Jeg glemte at sige, at vi faktisk har rigtig stor succes med at lære vores elever matematik. Vi har mange elever, som faktisk havde matematik i folkeskolen, men som ender med at blive rigtig glade for faget i den tid, de er her hos os. Det skyldes blandt andet, at vi fra starten af skoleåret screener alle vores elever, så vi ved præcis, hvordan vi hjælper dem bedst muligt.